Altså, i dag sidder vi herinde på Freakyville, og vi skal spille noget KidPP. Yay! Og de har lavet om herinde på KidPP, og ja, jeg har været bedre end det jeg lige lortegear, jeg har her. Jeg har været bedre, og det er fordi, de har valgt at reset den. Hvor? På den nye KidPP, så lad os bare komme i gang med at spille lidt Kid. Lad os se her. Lad os se, om vi kan få nogle kills. Det er vel altid vældig godt. Dø! Ham der, han skal dø. Åh, dø. Åh, der er mega mange. Nej. Og hvis I synes, jeg flygter sådan lidt for alle, det er fordi, jeg er det bedste gear. Det er ikke lige det, jeg har. Åh, rip. Jeg har ikke lige det bedste gear, og det var sådan meget rip. Og jeg fik lyst til at optage, fordi det er lang tid siden, jeg optagede. Det er sådan lidt. Ja, det var lang tid siden, konstant lang tid siden, at jeg har fået optaget det her pis, så det var bare lige noget, jeg lige fik lyst til at optage igen. Mand, hvis jeg dør nu, mand. Ej, jeg bliver bare nakket konstant, mand. Jeg døde. Som sagt, der er ikke rigtig. Måske bliver det her en lille serie, hvor jeg besøger nogle forskellige KidPP-server, eller bare nogle PvP-servers ting. Det kunne være meget fedt, hvis det kunne lade sig gøre! Det ville være mega fedt, hvis jeg kunne lave en jeg besøger serie med KidPP. Hvor jeg bare besøger nogle forskellige server med KidPP. Så, what? Mr. fucking GameTop! Hvad? Hvis I kan se Mr. GameTop. Se Mr. fucking GameTop. What? The fuck? Okay, Mr. GameTop, det er altså ret lige at vide, at han er det. Det er derfor, der. Nå, lol. Ej, fuck. Okay, vi går på jagt efter Mr. GameTop her. Lad os gøre det. Det gør vi sgu. Jeg går ikke. Fuck nu af, Benjamin, fuck af, man. Jeg skal finde. Okay, vi går på jagt efter Mr. GameTop. Fordi det er rimelig vildt, at. Altså, jeg havde bare lige lyst til at optage det. Det var ikke engang fordi, at jeg så ham, at jeg ville begynde at optage det. Det var faktisk bare random. Oh, Mr. GameTop! Oh, Mr. GameTop død! Mr. GameTop død! Oh my god! Rip! Rip ham. Rip! Rolig. Skal vi se? Ej, er den flyvende også herinde? Der er Mr. GameTop! Vi slår ham ihjel! Vi slår Mr. GameTop ihjel! Foran ham! Jeg kan se ham. Rigt foran ham. Mr. fucking GameTop! Hvor fuck er du henne? Mr. fucking GameTop. Ej. Rip! Er det helvede, det der? Ej, alle er bare ombudet Mr. GameTop, mand. Det er ikke hans optagelse, hvis han optager, altså. Rip. Altså, hvor? Jamen. Rip! Nej! Jeg vil ikke slagtes. Nej, det er død. Rip! Nå. Lad os se her. Hvis vi skal score lidt op her. Bum, der. Mr. GameTop her. Skal vi se. Mr. GameTop. Er stor. Hov. Ej, det gør jeg ikke. Skal bare lige hurtigt Mr. GameTop. Så der.
Det er der nok. Ja, så begynder der. Men det er Scooby. Så er det sgu bare. Ej, okay. Oh, Mr. GameTop! Dø med dig! Dø! Dø! Mister! Ej, GameTop døde, mand! Løb! Løb ham. Så kan vi se, om vi kan nå lige og se ham herovre i spørgsmål. Hvordan? Nå. Rip, det kunne vi ikke. Okay, vi skal... Jo, der er en fandme! Kræft dig med, mand! Nu skal vi fandme noget flæk ham. Mr. GameTop! Er Mr. GameTop allerede død? Nå, rip. Fuck. Hallo. Vi så ham. Vi har billeder af ham. Nej, det har vi ikke. Men... Ah, rip! En hel masse iron diamond kamp her. Åh, rip! Ah, rip, man. Nå. No. Lasse til 0. Mester er Mester GameTop. Topmester! Topmester! Ah! Mester GameTop! Mester GameTop! Ja, okay. Så er vi Lasse ikke. Ej, rip, hvis jeg bliver sådan en lille Mester GameTop, ikke også? Rip, nå. Det var vist lige det, jeg kunne stoppe med her, så...